dem, der ikke kender mig, jeg hedder Özlem Cekic, og jeg er folketingsmedlem for SF. Og jeg blev valgt i 2007, og jeg kommer selv fra et kurdisk hjem. Jeg vil gerne starte med at takke alle jer, der er kommet i dag for at mindes de flere tusind mennesker, der blev dræbt, da Saddam Hussein valgte at udkaste byen Halabja. Og jeg vil også gerne takke sammenslutningen af kurdiske foreninger i Danmark, som er med til at arrangere dagen i dag. Og så har jeg en liste fra vores udenrigsminister, Villy Søvndal, som desværre ikke kunne være med på grund af coronaproblemer, men der er en repræsentant fra Udenrigsministeriet senere på dagen i dag, som kommer til at holde tale. Men så har vi så været så heldige at få Folketingets formand, Mogens Lykketoft, som også er tidligere formand for Socialdemokratiet, og Holger K. Nielsen, som er medlem af præsidiet og tidligere formand for SF, til at komme og holde tale for os. Jeg har jo hørt de to herrer holde taler, og I skal virkelig glæde jer til det. Jeg vil gerne se et par ord inden. Marts måned er jo en måned, som varsler lysere tider. Det er også i denne her måned, foråret melder sin ankomst, og vi ser de første blomster og mærker duften af forår. Og for kurderne er den her måned også en måned, hvor vi fejrer Newroz, hvor det kurdiske nytår bliver fejret med gaver til børn, bål og folkedans. Det er en ældgammel tradition, som kurderne verden over holder fast i. Selvom det nogle gange også betyder med livet som indsats. Men marts måned er også sorgens måned for det kurdiske folk, der i de mange frygtelige overgreb har fundet sted lige præcis i marts. Derfor er det med meget blandede følelser, at kurderne tager imod marts, hvor det både sorgen og glæden, der i hånd i hånd, siger ja til foråret. Kurderne er et folkefærd, der har været igennem grusomme overgreb og forfølgelser. Regimer i Tyrkiet, i Syrien, Iran og Irak har systematisk undertrykt kurderne og har brugt magt og vold, når kurderne har gjort krav på deres rettigheder. Jeg var i Kurdistan for et par år siden og har set de store fremskridt. Og det er, regeringen og parlamentet i det irakiske Kurdistan er fast besluttet for aldrig at opgive retten til selvbestemmelse på alle planer, fra militær over til nationalbank til udenrigsministerium, opbygges i parallel statskultur, som vil gøre det muligt at udråbe en selvstændig kurdisk stat, hvor selvstyret på nogen måde bliver anfægtet, f.eks. regeringen i Bagdad. Men desværre er billedet ikke lige så optimistisk i alle andre lande. Med et samlet befolkningstal på over 40 millioner kurder, som er det største folk uden eget hjemmeland, bliver desværre kurdiske grupper i forskellige lande stadig undertrykt med voldsom afbrænding af landsbyer, giftangreb og andre massakrer. Men også ved at fornægte det kurdiske folks ret til at tale deres eget sprog, kalde sine børn kurdiske navne og markere sin egen mærkedag. Derfor er der brug for, at vi bliver ved med at kæmpe for kurdernes rettigheder, og bliver ved med at insistere på, at det skal komme på dagsordenen. Derfor skal vi blive ved med at kæmpe for ligebehandling og anerkendelse af kurdernes sprog, traditioner og kultur. Det påhviler selvfølgelig Folketinget et stort ansvar for at forebygge, at massakrer som Halabja ikke bliver gentaget. Men det påhviler også alle og enhver, der sidder i den her sag, et ansvar for at blive ved med at slå i bordet. Så vil jeg gerne byde velkommen til en mand, som er meget modig, når det kommer til hans synspunkter. En mand, som har samlet utrolig meget respekt omkring sig med sit meget saglige tilgang til tingene, men også en mand, som er kurderne kendt for at engagere sig i det her sag. Og jeg vil på vegne af alle dem, der er til stede, sige Mogens, tusind tak, for at du gider at komme en fredag eftermiddag, og vil gerne sige et par ord. Sig velkommen til Mogens Lykketoft. Tak skal du have, Özlem. Jeg har ikke så meget stemme i dag, som jeg plejer at have, så derfor så vil det ikke blive så langt et indlæg. Men velkommen alle sammen til Folketinget. Vi er glade for at huse jeres arrangement. Jeg er personligt glad for at møde jer. Jeg har gjort ved andre festlige lejligheder for vældig mange af jer. Og vi er selvfølgelig også glade for, at så mange af kurdisk afstamning er aktive medborgere i det danske samfund. Jeg forstår vældig godt
behovet for at mindes de store tragedier og forbrydelser i fortiden, som har ramt det kurdiske folk, ikke mindst Nalabja, giftgassen i 1988, som for os alle sammen står meget klart i erindringen som en illustration af Saddam Husseins grænseløse kynisme og grusomhed. Det er klart, dagens kamp er ikke kun at undgå det, men at sikre, som Østlem også sagde, at kurdiske borgere i alle de lande, hvor kurderne er et mindretal, i Tyrkiet, i Iran, i Syrien og selvfølgelig også stadigvæk i Iran, at kurdernes rettigheder og nationale særpræg respekteres, og det kurdiske sprog respekteres. Jeg havde lejlighed til, sammen med Østlem, sammen med Holger Johan Schmidt-Nielsen, lidt frem, Søren Søndergaard af Enhedslisten, som jeg har i Europaparlamentet, og besøge Erbil på invitation fra de kurdiske administrationer, den kurdiske demokratiske parti, for 2 år siden. Og jeg var meget positivt overrasket over, hvor langt man har bragt en fredelig selvforvaltning i det irakiske kurdiske. Der er jo ikke en eneste irakisk soldat eller politibetjent, der får lov til at blande sig. Det er et fuldt selvstyrende område, og heldigvis jo også præget af stor ro, sammenlignet med stort set alle andre områder i nabolaget, og en god økonomisk udvikling. Så lad det der være et forbillede for, hvordan man kan regulere forholdene også andre steder. Det er klart, at forholdene for mange borgere i Iran, men også for det kurdiske mindretal, er dybt angribelige. Det er helt åbenbart, at en meget stor del af befolkningen, også det kurdiske mindretal i Syrien, lider heftigt under den borgerkrig og den undertrykkelse, som Assad-regimet prøver at gennemføre en gang til over for sin egen befolkning, og at vi har en interesse, som går hen over de enkelte grupper i befolkningen i at få kontrol over udviklingen i Syrien, få stoppet blodsudgydelser i Syrien. Og det er også klart, at der er meget mere at gøre for at sikre den kurdiske befolkningsgruppes rettigheder i Tyrkiet, selvom Tyrkiet jo uden al tvivl er det mest demokratiske fungerende af de lande, hvor der er store kurdiske befolkningsgrupper. Der er meget mere at gøre. Jeg havde lejlighed til at møde den kvindelige topparlamentariker fra kurderne i Tyrkiet, Leila, der for nogle måneder siden, da hun var i København, og tale med hende om de problemer, der stadigvæk er, og vi har jo set en lang række arrestationer finde sted stadigvæk, også i Tyrkiet. Men jeg håber, at vi kan hjælpe hinanden med at holde fokus på kravet om ordentlige rettigheder, respekt for menneskerettighederne i hele det område, hvor kurdiske befolkningsgrupper befinder sig. Jeg håber, at den gode udvikling, som vi var vidne til i irakisk Kurdistan, er noget, der som sagt kan blive et forbillede af andre steder. Det er klart, at vi kan alle med fuld styrke tilslutte os det, som er overskriften på jeres arrangement her i dag. Lad os bruge Halabja-tragedien som afsæt til en intens kamp for at forbyde enhver anvendelse af kemiske og biologiske, og selvfølgelig også atomare våben. Og det er godt, at vores udenrigsminister Villy Søvndal nu har sat nedrustningstemaet, kontrolregimer på nedrustningen, fjernelsen af disse her våben
til masseødelæggelse og massemord fra lærerne i så mange lande som muligt, sat det på dagsordenen. Og det skal være noget, som Danmark skal have en meget aktiv rolle i at kæmpe for. Det er vel, hvad jeg ville sige til jer. Jeg vil ønske jer et godt møde i dag, hvor det, som vi fortæller hinanden om tragedierne, netop bliver afsat til, at hver enkelt af os og i fællesskab vi går ud og kæmper for at forhindre, at disse våben nogensinde igen bliver taget i anvendelse mod den civile befolkning. Kan I have et godt møde, og endnu en gang hjerteligt velkommen her i Folketinget. Tusind tak for ordene. Så vil jeg gerne give ordet videre til Adnan, som er formand for sammenslutningen af kurdiske foreninger. Jeg ringede jo til Adnan og sagde, Adnan, ved du hvad, skal vi ikke lave den her mindedag på Christiansborg? Og inden jeg nåede at forklare videre, så sagde Adnan, det er vi med på. Og så har du, Adnan, knoklet, ved jeg, sammen med mange andre ildsjæle for at få den her dag til at hænge sammen. Og vi glæder os til at høre dig. Velkommen. Tak skal du have. Som jeg præsenterer mig, jeg hedder Adnan. Jeg er formand for sammenslutningen af de kurdiske foreninger i Danmark. Jeg har glædet mig virkelig meget til at være her i dag, og mine de der flere 100.000 omkomne kurder sammen med jer her. Vi nævner kun 4 byer i de her tilfælde. Nævner en by fra hver del af Kurdistan. Men det betyder ikke, at vi har glemt 8.000 barzanier, der får sporløs. Giftgasangrebet i Germien og mange andre områder i Sydkurdistan. Massakren over SD-kurder i Sheikhan. 82.000 kurder mistede livet ved anfald, som er en af de udrensningsprocesser fra Saddams og hans styre. Tusindvis af fattige kurder blev dræbt og drevet væk fra deres hjem i Irak. Listen over massakrer er desværre temmelig langt. Tiden er knap, og vi kan ikke nå at nævne alle overgreb mod de civile kurder, der er begået i Kurdistan mod det kurdiske folk. Hver gang der sker et nyt overgreb eller en anden sted i et eller andet sted i Kurdistan, så håber vi inderligt alle sammen, at det bliver den sidste. Der vil forekomme flere. Desværre er jeg ikke særlig optimistisk efterhånden. Jeg tror, mange af jer er heller ikke særlig optimistisk. Og når man ser forholdene i Mellemøsten, i verden generelt, så kurderne har meget, meget mere at kæmpe for. Og det håber ikke, at det her forekommer igen. Men lad os håbe, at det bliver det sidste. Vi kan måske ikke forhindre massakre og overgreb mod civile mennesker i Kurdistan eller andre steder i verden. Men vi har alle sammen et pligt. Vores pligt er at råbe højt, at fordømme den slags overgreb, uanset hvor i verden det finder sted. Det er vores pligt som mennesker. Vi bør gøre det højere end nogensinde vi har gjort. Her vil jeg afslutte min tale ved at anmode om følgende anledning af minedagen. Den 16.3. Vi anmoder, den 16.3. bliver en international dag imod produktion, anskaffelse og brug af kemiske og biologiske våben i hele verden. Alle firmaer, som producerer og sælger kemiske og biologiske våben, skal anklages for medvirken til folkemord. Vi opfordrer internationale menneskerettighedsorganisationer til at være opmærksom på Irak, Iran, Tyrkiet og især syriske regimer, som overtræder menneskerettigheder, blandt andet især kurder. Vi opfordrer Danmark og andre demokratiske lande til at arbejde for en resolution i FN, der anerkender Halabja-massakren og Anfal-processen som en folkemord og beskytter kurdernes rettigheder til selvbestemmelse under FN's mandat. Tak skal I.
Jeg vil rigtig gerne give ordet videre til to, som skal komme med beretninger fra Halabja og Sardasht. Brugen af giftgas imod Halabja, også kendt som Halabja-massakren eller blodig fredag. Det var en morderisk massakre mod det kurdiske folk. Det fandt sted den 16. marts 1988, under de sidste dage af Irak og Iran-krigen. Kemiske våben blev brugt af de irakiske regeringsstyrker i den kurdiske by Halabja i irakisk Kurdistan. Cirka 5.000 blev dræbt, og 10.000 blev såret. I dette angreb blev tusinder såret og døde af komplikationer, sygdomme og medfødte besværligheder i årene efter angrebet. Dette folkedrab er et af de største kemiske våbenangreb rettet mod det civilbefolkede område i historien. Dette moderiske massakre må vi aldrig glemme. Byen Sardasht ligger i det østlige Kurdistan. Den 28. juni 1987 blev Sardasht bombet af det diktatoriske iraniske regime. Ved dette bombardement blev ca. 150 kurder dræbt, og mere end 4.000 blev såret. I de følgende år blev kræftsygdomme, løbende over øjne, barnløshed, søvnløshed, børn med misdannelse, blindhed osv. en del af hverdagen i Sardasht. Som en direkte følge heraf er mindst 460 mennesker døde af disse sygdomme. Det iranske regime ydede aldrig den nødvendige medicinske og social hjælp til ofrene, men de forsøgte med alle midler at fremstille sig selv som ofre for disse angreb og høste den politiske fordel heraf. Tak. Da jeg blev valgt, så fik jeg en gave fra vennerne fra Kumkat. Det er billedet af en kvinde, og den har jeg fortalt mange steder, og jeg synes, man skal fortælle den alle de steder, man kommer, hvor der er nogle andre kurder, eller folk, der kæmper for lighed og retfærdighed. Det billede er en kvinde, som har et barn, som hun holder, og så har hun også et barn på ryggen. Og billedet bliver taget af en fotograf, da hun vandrer ind til Tyrkiet og bliver årets billede. Og fortællingen bag billedet er, at hun har 3 børn. Saddam gasser de her landsbyer, og hun vandrer ind, så kan hun ikke holde alle 3 børn. Det er mange kilometer, hun skal gå. Så derfor så gør hun det, at hun står i den forfærdelige situation, som min mor aldrig nogensinde må stå i. Hun er nødt til at vælge, hvordan hun skal komme videre. Og hun vælger simpelthen det barn, der er tykkest, og lægger det fra sig og går. Og den her fotograf møder hende og ser og hører om hendes historie, tager det billede, som ender med at blive årets billede. Og nu hænger den på mit kontor. Serhat gav den mig den, og så sagde han, det kan godt være, at du ikke bliver ordfører for kurdiske problemstillinger, men den må hænge dig som din dårlige samvittighed. Så hver dag må du tænke, hvad har jeg gjort for kurderne i dag? Jeg vil gerne give ordet videre til en mand, som har lavet så meget for det kurdiske sag, at han blev udråbt som årets kurderven af Barzani. Holger, du er jo en mand, som vi faktisk som kurder, det kan jeg godt tillade mig at sige i dag, betragter som vores sande ven. Fordi du er en politiker, både da du var formand for SF, men jo også alt den tid, du har været i Folketinget, kæmpet for kurdernes lige rettigheder. Du har gjort det med et engagement, du har gjort det med en energi, at man ikke kunne lade være med at blive inspireret af dig, og blive fascineret af den drive, du har haft, når du har kæmpet for kurdernes rettigheder. Så det er en stor ære for os, du kommer, og vil gerne sige et par ord. Vi glæder os til at høre dig. Tak.
Ja, tak til Özlem for velkomsten, og jeg beklager, at jeg kom lidt for sent. Jeg sad i et tog. Jeg har været til et debatmøde om Afghanistan-krigen på et gymnasium i Vejle, og diskuteret med de unge mennesker om internationale forhold og krig, og hvordan man håndterer konflikter ude omkring i verden. Det er rigtigt, som Özlem siger, at jeg altid har været meget optaget af kurdernes sag. Det går mange år tilbage, og går også tilbage til min forgænger Gert Petersen, der også var meget optaget af kurdernes sag. Det er en sag, der har ligget os på sinde i SF i mange år. Det har jo flere forklaringer. Dels at vi jo altid har været forsvar af undertrykkelse overalt i verden. Ligegyldigt om det er i Danmark, om det er i Irak, om det er i Tyrkiet, om det er i Iran, om det er i Syrien, eller hvor det nu er henne. For os har bekæmpelse af undertrykkelse aldrig kendt grænser. Vi har hele tiden haft som udgangspunkt, at hvor vi kunne give et bidrag til at mindske undertrykkelsen, hvor som helst, så har vi gjort det. Brugt de muligheder, som jo ikke har været overvældende store, men alligevel brugt de muligheder, vi måtte have for at gøre det. Det er ligget i vores DNA altid, og gør det sådan set stadigvæk. Og så også, som jeg har sagt ved flere lejligheder, kurdernes sag har jo at gøre med, at de har været kurderne har ofret for en af historiens store uretfærdigheder, hvor stormagterne har lavet nogle grænsedragninger i det spil, der er kørt mellem stormagterne, som så har betydet, at den kurdiske nation blev opdelt på et tidspunkt. Blev opdelt, så kurderne lever i forskellige stater som mindretal, ganske store mindretal visse steder, men som mindretal alligevel i forskellige stater, og derfor ikke har kunnet udfolde den kultur, som er en del af deres. Så er det jo også, at man altid bliver imponeret. Altid bliver glad, når man kommer til Newroz-festerne og kan se, hvordan kurder, hvor som helst de er i verden, om de er i Syrien, om de er i Irak, Iran, Tyrkiet, om de er i Danmark eller Sverige, Norge, Tyskland, så fejrer de i fællesskab den fest. For ligesom at markere, at det er deres nytår. For at markere, at de har noget til fælles. De har et fælles grundlag, en fælles kultur, en fælles historie, nogle fælles sange, nogle fælles danse, ikke mindst, som de udfolder ved den lejlighed. Det synes jeg er så vigtigt at kunne støtte op bag. Det, vi er samlet om her i dag, det er jo den frygtelige massakre, som fandt sted i Halabja, hvor Saddam Hussein, han dræbte i tusindvis af kurdere. Saddam Hussein var et monster, et uhyre, og selvom vi var uenige i den danske Irak-krigsdeltagelse, og jeg ved, at der er nogle kurdiske venner fra Iraks Kurdistan, der var uenige i vores modstand, som synes, det var en god ting, så tror jeg, at vi alle sammen er enige om, at Saddam Hussein, han var et monster, og vi håber, at han brænder op i helvede i øjeblikket. Det gør han sikkert. Men det er jo så også vigtigt at få sagt, at hvis vi ser på Irak i dag, jeg mener stadigvæk, det var en fejl
at Irakkrigen blev indledt. Der har været så mange dræbte, så mange flygtninge, så store omkostninger ved den krig, at jeg ikke synes, det har kunnet retfærdiggøre. Alligevel vil jeg så sige, at i det omfang, der er succeshistorier, så eksisterer den i det nordlige Irak, i den kurdiske del af Irak. Jeg var selv deroppe med Øslem blandt andet, Mogens Lykketoft var også med, og Johan Schmidt Nielsen, Søren Søndergaard og nogle andre, Pernille Frahm, nogle andre politikere, sidste år, hvor vi besøgte Erbil og besøgte den kurdiske del af Irak. Og jeg vil så sige, at det var jo imponerende at se, hvordan man havde løftet det område. Imponerende at se den smidighed, den fleksibilitet, den pragmatisme, hvormed man inden for den irakiske forfatning havde udformet noget, der er meget tæt på at være en selvstændig stat. Det må man ikke sige, det ved jeg godt. Fordi det er ikke nogen selvstændig stat. Og det er en del af Irak. Men når man ser på, hvor meget autonomi, hvor meget selvstændighed der er skabt, gennem en meget smidig form, næsten snedig form for politisk udvikling, så var det jo ganske imponerende. Og i hvert fald er det i den forstand blevet et sted, hvor kurderne kan sige, at det her, det er Kurdistan. Jeg ved godt, det er Irak, men det er Kurdistan alligevel. Og det er jo ganske vigtigt. Jeg håber så også, at alle kurdere, de vil være enige i, at det er så også vigtigt, at demokratiet udfoldes i irakisk Kurdistan. At i det omfang, at der kommer nogle af de samme problemer, som der er i forhold til magthavere mange andre steder i verden, med undertrykkelse af kritik, at journalister ikke kan få lov til at arbejde, at vi så protesterer i forhold til det. Det er jo det, som kendetegner sande venner, når man også er i stand til at gøre det. Udfra, at vi mener, at det kan blive et eksempel til efterfølgelse for kurdere alle steder i verden. Og det er så også nødvendigt at gøre den tyrkiske regering klart, at den har ikke frirum til at lave militære interventioner, når den vil i Irak, for at jagte PKK-folk. Jeg mener, at personen af PKK har mange problematiske sider, men det kurdiske problem, også i Tyrkiet, skal løses politisk. Der er ingen genvej gennem militær undertrykkelse, som er til har ligget, og som i stigende grad samtidig ligger i også den tyrkiske regerings håndtering af kurdernes situation i Tyrkiet. Og det er vi nødt til at sige fra dansk side også. Jeg er en meget stor tilhænger af, at Tyrkiet bliver medlem af EU. Det er vores parti også. Og jeg tror, det er en af de vigtigste forudsætninger for, at man kan få i højere grad nogle politiske løsninger i forhold til kurdernes situation i Tyrkiet. Men vi skal også klargøre i den proces, at der skal politiske løsninger til, at det kan ikke hjælpe, at man forestiller sig fra Erdogans side, at man kan løse det her gennem mere magtanvendelse, gennem mere vold. Kære venner, jeg er glad for, at jeg har fået lov til, har fået det privilegium at få lov til at stå her i dag og sige det her. Jeg kan garantere for, at Øslem og jeg og andre i SF, vi kæmper vedvarende for kurdernes rettigheder. Vi mener, det er vigtigt, og vi vil fortsat gøre det. Mange tak for ordet, og fortsat god kamp, og bliv ved med at lægge et pres på danske politikere og danske myndigheder, for at de kan blive opmærksomme på kurdernes situation. Det fortjener kurderne, det fortjener I. Tak for ordet.